forgangne år også blev lidt af et eventyr. Bjørn Bitsch og Ashley Williamson dansede sig til VM-guldet, og de gjorde det efter en forrygende præstation i den østrigske hovedstad Wien. Silver medal goes to Russia. Yeah! Yeah! Yes! The new world champion can dance 2010. Og så kan jeg sige velkommen til jer begge. Allerede inden VM gik i gang i Wien, var I ude at fortælle, at målet her det var udelukkende at få guld. Hvorfor var det så vigtigt for jer? Jamen det var vigtigt, fordi som sagt, vi har jo ikke vundet VM før, og at vinde verdensmesterskab, det er jo den største titel, man kan vinde inden for dans. Og jamen det var en af de årsager til, at vi sagde det, og så er det også fordi, man forpligter sig jo selv, når man siger det, både til venner, familie, omverden og ikke mindst sig selv. Ja. Det hele. Det er jo også meget vigtigt for os, at vi var ærlige omkring vores mål og hvad vi vil med vores dans. Og det er selvfølgelig hele tiden har vi gået efter at være verdensmester. Og nu vidste vi, at vi havde en chance til det, så hvorfor ikke sige, nu kan det godt være nu. Nu håber vi på, at det er nu. Man kunne tydeligt se af billederne, at jeres fysik er fuldstændig på toppen, men den mentale del betyder også en stor del for jer. Hvorfor er det så vigtigt? Det er meget, meget vigtigt, fordi hvis vi tager specielt over 10 danse, altså en 10-dans-turnering, ligesom vi havde 42 danse, som vi skulle gennemgå. Og det med at sørge for, at man er på, at man er koncentreret i alle de sekunder, man er på gulvet, det er altså meget svært at sørge for, at man er på konstant. Og det ved vi i hvert fald, at efter vi har arbejdet på det så meget, at vi bliver meget stærkere på det område. Og helt sikkert tror vi, eller synes vi selv, at vi er stærkere end dem, vi slår. Så for os er det kæmpe sejr også i det område. Jamen det er det helt sikkert, altså, og i løbet af sådan en dag, altså både rent fysisk og rent mentalt skal vi sørge for, at vi er på hele dagen igennem. Og det synes vi gjorde rigtig godt. Det var vi meget tilfredse med bagefter. Det kan jeg godt forstå. Guldet kommer også hjem. Du er jo oprindelig fra Australien, kommer hertil som 16-årig og begynder så at danse med din makker Bjørn. Hvordan finder I ud af, at de to passer sammen? Jamen altså, det gør vi jo i med, altså det som det startede med, det var vores trænere, de snakkede hver især med hinanden. Og derfra fik jeg Ashleys e-mail, hun fik min, vi snakkede sammen både over telefon og over e-mail. Ashley kom til Danmark, og derfra så har vi, normalt inden for dans, så har man cirka en prøvetid, hvor man kan se, om det kan lade sig gøre, hvordan man arbejder sammen, alt fra til et par uger til en måned eller to. Og ud fra de træninger, der fandt vi ud af, at det fungerede rigtig godt. Og vi synes godt, vi vil prøve. Ja. I har givet det chancen, både på dansegulvet, men også udenfor, må man sige. De seneste 8 år har I så også været gift. Hvad er det betyder for jeres dans? Kærester. Er I ikke gift endnu? Nej, ikke endnu. Jeg kan forstå, det er på vej. Det er på vej. men jeg kan så også forstå, at det har en positiv påvirkning på jeres dans, det med, at I er blevet kærester ved siden af os. Jamen det er det jo. Altså, en af de fedeste ting, det er, at vi kan alle vores oplevelser, alle vores mål, drømme, både op- og nedture, jo, at dem får vi lov til at opleve sammen. Og det er jo helt vildt fedt. Det synes jeg også gør os stærkere som et par, fordi specielt alle de gange, hvor man er nede, og man er blevet slået ud, sådan nogle gange dårlige resultater af forskellige ting, så er det meget nemmere, så er vi rigtig, rigtig gode til at bakke hinanden op og hjælpe hinanden til at komme op igen. Og det bruger man jo konstant i livet. Det er ikke kun i vores sport. Og så skal jeg lige spørge til sidst her. 2011, hvad er målet her? Fordi I er nu verdensmester, så spørgsmålet er, hvor skal de næste danseskridt føre hen? En gang til. Ja, vi skal vinde VM en gang til. Det er målet for 2011. Nu har vi smagt på det, så vi synes egentlig, at vi godt kunne tænke os at gøre det igen. Vi håber, det lykkes. Tusind tak, fordi I vil være med her.